Godt gået, Signe. Stille og roligt, ikke også? Stille og roligt. Bare lad den give en god tid. Nå skat, den er stor, den der. Stille og roligt. Ikke længere ind med den. Bare forsigtigt. Ind til mig. Godt, Signe. Stille og roligt. Du skal ikke gå ind i det hus der. Rul lidt hurtigt ind, og så kom herud. Så bliv der. Flot. Det er sej. Det smager på min arm. Ja, den er tung. Kan jeg ikke bytte? Skal vi bytte? Ja.